Og der er lige et par enkelte spørgsmål, for jeg ved, det kan godt tolereres her i Niels Peter. Vi kan konstatere, at der er store forskelle i omkostningsopgørelserne, og du nævnte, at man var blevet klogere siden noget for noget. Altså jeg synes også, at man må tage i betragtning, at når man laver noget, der netop hedder noget for noget, så er det frivilligt. Og det vil sige, at der er nogle landmænd, som kan se en interesse, mens der er en masse landmænd, hvor det vil være meget dyrt og aldrig vil komme i betragtning. Så derfor de betragtninger, der lå til grund på det tidspunkt, er jo nogle helt andre, end hvis det bliver et obligatorisk virkemiddel. Det er nummer 1. For så vidt angår randzoner, der vil jeg gerne spørge, om du har taget alle omkostninger med i din beregning. Der er jo ekstra omkostninger til vandløbsvedligeholdelse, særlige maskiner. Der er omkostninger ved defigurering, og der er rent faktisk nogle af de her randzonearealer, som er de bedste arealer overhovedet. De er dyrkningssikre, og der er rent faktisk en stor næringsstofpulje på grund af mange års vandløbsvedligeholdelse. Tak. Til det første, så kan man sige, at ingen jordbearbejdning, der var 2 muligheder. Der var både en frivillig ordning, og der var også en generelt obligatorisk ordning. Og du har ret i, at som udgangspunkt, så vil man sige, at hvis det var en frivillig ordning, så ville det kun være dem, der kan se en gevinst i det, der vil deltage. Men der blev også deltaget, og der blev også foreslået en generel ordning. Så begge var inde. Men jeg synes, det er fair nok at sige, at der var måske heller ikke vurderet helt i bund med omkostningerne. Vedrørende randzoner, der er det generelle betragtninger på bedriftsniveau, kan man sige. Så de der enkelte ting, som jeg er med på, kan forekomme med, at defigurering eller nogen, der bliver ramt specielt hårdt, de er ikke med andet end, at når kommissionen skal have nogle dokumentation for en kompensationssats, så skal de have noget, der er meget håndgribeligt. Og det vil sige, det er noget med 3 år tilbage. Du har selv siddet i kommission. Der er 3 år tilbage i systemet, og man skal vide med regnskab og så videre. Man skal ikke kunne fuske med det. Så de der andre ting omkring defigurering, det bliver nogle, verbale ting, som man så prøver at skrive ind og sige, jamen der kan være forhold, der gør, at randzonekompensationen bør være højere, end det vi lige direkte kan se. Ja, det var Jens Elbæk fra Landbrug igen. Nu snakker vi munden på hinanden. Vil du først? Jeg var først oppe. Det er bare i orden. Mogens Dahl, Landbrug Syd. Egentlig så er kørt her til København og sætter og blive frustreret i maven. Jeg har det egentlig rigtig dårligt. Fordi at I sætter her og snakker hele dag om, at det går nok måske, og ingen ved rigtigt, hvad rigtigt er, og hvad forkert er. Og I diskuterer en hel masse. Og tidspunkt så får I til at lyde, at alle udgifter til samfundet egentlig snart er en fordel for samfundet. Det kan jeg have svært ved at have med at gøre, når jeg skal sove nat. Det med randzoner, bare lige sådan en helt enkelt ting. Der skal vi så slå og vedligeholde de 10 meter. Og de 2 meter, var man tog fra os for nogle år siden, så bliver det 12 meter det hele. Og der får vi egentlig hit den rigtige natur. For det må jo sætte nogle grønne mennesker her, som også synes, at det er en rigtig god idé. Men i min verden, så vil man skabe noget natur, men alligevel ikke, for det skal jo slås og vedligeholdes, så vi kan få en kompensation og ikke en erstatning. Jeg vil jo meget hellere have, hvis sådan noget som dig og andre vil sige A, så må man også sige B. Og i forhold til at få noget rigtig natur, hvor det bare skal blive natur igen, og ikke en dresseret, monoton natur ved siden af det vandløb, så lad os da få et B, og det her fuld kompensation, erstatning, som man kan købe den hektar et andet sted for. For de 2600 kroner, hvad jeg kan få, dem kan jeg ikke købe noget som helst for. Og det er ligesom, I går udenom den varme grød. Hvor skal jeg penge komme fra? I gør ikke andet end udgifter. Og så er det en, der siger, at vi kan fiske lidt og tjene en krone ved det. Jamen det kan det. Så skal der være en tysker, der kommer og fiske. Det giver det ingenting. 0. Altså en kort kommentar i forhold til det med de der muligheder, det er sådan set delvis enig i, og det kunne man netop være noget af det, som man på bedriftsniveau, og måske sammen med kommunernes handleplaner, kunne lave noget, som bliver mere, nogle planer, kan man sige, som også giver mening for jer, kan man sige, der lodsejer det pågældende steder. Og det er jo for eksempel det, man har forsøgt at gøre i det engelske system, hvor man har nogen, der jo faktisk er ude og kigge på områderne og sige, hvad kan du tænke dig at gøre i det her? Jeg prøver lige. Ja, så skal det være meget kort. Jamen det er det også. Jeg kan jo se, at Brian han har lært en del af at være en tur i Brønderslev. Yes. Og jeg vil gerne invitere det økonomiske rådssekretariat derop en tur, fordi de har også lidt at lære. Og så kan de jo lige se, at der er faktisk temmelig meget natur i Nordjylland i forvejen, og der er god plads til flere, der fisker. Tak. Det er
Godt, vi siger tak til Brian.